Man skal være meget forsigtig, når man vælger mellem en lineær og logaritmisk skala, for ikke at miste information. I dette eksempel viser den analyserede prøve kun 4 diskrete elementer på en lineær skala, men mindst 7 elementer kan ses på en logaritmisk skala. Hvis vi vælger den lineære skala, havde vi ikke identificeret alle toppene. Når vi måler fluorescerende lys, skal man være klar over, at lys fra et fluorokrom kan måles i kanalen for et andet fluorokrom, og dermed giver os en falsk opfattelse af at have lys fra det andet fluorokrom. Man skal derfor kompensere sine målinger på flowcytometeret. Vi gør dette ved at fortælle cytometeret, hvor meget lys fra et fluorokrom, der måles som et andet fluorokrom. Når antallet af fluorokromer i prøven stiger, kan det være svært at lave en manuel kompensation. I nyere flowcytometer er processen automatiseret, så man måler et fluorokrom ad gangen og identificerer den positive og negative population for programmet. Når alle fluorokromer er blevet indstillet, kan vi køre prøver med et mix af farver. Vi skal måske fintune enkelte parametre i kompensationsmatrixen for at få det bedste resultat. Når vi laver manuel kompensation, kan vi vælge markører med forskellige fluorescensintensitet. Det er vigtigt for kompensationen, at man vælger den rigtige intensitet. Når markøren er for svag i emissionen, vil den positive og negative population være for tæt på hinanden, og det gør resultatet af kompensationen svært at se. Når markøren er for stærk i emissionen, overkompenserer vi typisk prøven, da vi har en naturlig tendens til at aligne toppen af de to populationer. En markør med middelemission giver det bedste resultat.